Goddaften, alle sammen. Vi hedder New Ambitions, og nogle af jer har stået bag baren på et tidspunkt. Det er rart at sige alle sammen. Også dig, BM. Vi vil gerne spille noget musik for jer. Det første nummer hedder If You Love Me Like You Say. Vi kan ikke høre dig! Thank you.
Det næste nummer er skrevet af Otto Brandenburg med Susanne Birgitte og Hanne. Thank you.
så har jeg set det på hele nummeret. Mustang sound.
hjælper noget.